Formålet med forsøget er at bestemme lydens hastighed igennem luft ved 2 forskellige metoder. Direkte ved hjælp af tidsmåling og indirekte ved anvendelse af bølgeformen. I forsøg 1, det direkte, brugte vi 2 mikrofoner, målebånd, elektronisk tidsmåler og knaптræ. I forsøg 2, det indirekte, brugte vi rør med stempel, højttaler og en tonegenerator. Ved hjælp af små trykændringer, der forplanter sig til de nærliggende molekyler, udbreder lyden sig. Lydbølger med en frekvens f udbreder sig med en bestemt bølgelængde lambda, der er knyttet sammen med bølgelængdens udbredelseshastighed v i det, der gælder sammenhængen. Sammenhængen v er lig med lambda gange frekvens kan omskrives til lambda er lig med v gange 1 divideret med frekvens. Afbildning af lambda som funktion af 1 divideret med frekvens. Det er rimeligt at bruge en lineær regression, da vores r er lig med 0,99873. Vi kan bestemme lydens fart ud fra den fundne regression, 34.864 cm per sekund, hvilket svarer til 348,64 meter per sekund. Der er ikke tale om en proportionalitet, da lydens bølgelængde stiger lineært. Den procentvise afvigelse er 5,17%. Lydbølgerne, der reflekterer i bunden af røret, interfererer med den indkommende bølge, hvorved lyden forstærkes. Der er en halv bølgelængde mellem de steder, hvor lyden forstærkes. Afbildning af s som funktion af t. Det er rimeligt at bruge en lineær regression, da r er lig med 0,99915, hvilket er meget tæt på 1. Vi kan bestemme lydens fart ud fra den fundne regressionsligning 0,3457 km per sekund, som vi ganger med 1000, hvilket giver 345,7 meter per sekund. Der er ikke tale om en proportionalitet, da lydens hastighed ændrer sig lineært. Lydens hastighed i atmosfærisk luft afhænger af temperaturen og er teoretisk givet ved T lig med luftens absolutte temperatur.